Ja, jeg vil gerne starte med at stille jer et spørgsmål. Jeg hører meget P3 i radioen, og der har de altid sådan et quizspørgsmål. Så nu skal I få dagens quizspørgsmål. Hvem har fødselsdag i dag? USA. Et point. Det er USA's nationaldag i dag, det er Rebildag. Tillykke til dem. Det kan de have brug for. Og det næste spørgsmål er, hvorfor møder jeg op i sådan en løjelig gul jakke i dag? Jamen, det er fordi, jeg skal gøre reklame for Tour de France. Og Tour de France starter i morgen, og det vil så sige, at i dag kan jeg cykle rundt i den gule førertrøje hele dagen. Men i morgen så er det slut, så er det de professionelle, der kommer i førertrøjen. Men mit problem er jo, at jeg skal holde foredrag om indvielse. Og Martinus mente, at det ville være godt, hvis foredragsholderne kunne tale af egen erfaring. Så blev det alligevel bedst. Men jeg er altså ikke indviet. Og jeg ved ikke, om I har bemærket, men der er altså en klar forskel på kvindelige og mandlige foredragsholdere i Martinus kosmologi. Det er nemlig sådan, at kvinderne holder foredrag om det, de har forstået. Og mændene skal altid holde foredrag om det, de er lige ved at have forstået. Så derfor passer det udmærket i den karakteristik, at det er mig, der skal holde foredrag om indvielse. Men det her med den gule førertrøje og krig og kamp, det handler jo om konkurrence. Det hører jo ikke hjemme. Så derfor har jeg anskaffet mig en ny intuitionstrøje, fordi at vi skal jo i gang med intuitionen. Så jeg håber, det hjælper lidt at stå i en blå trøje. Mine forældre, de kendte jo til Martinus kosmologi, og derfor mødte jeg hørte mit første Martinus foredrag allerede som 10-årig, og nogen vil måske blive meget overrasket over det, og det lyder måske som om, at jeg praler, men faktisk så har Martinus skrevet en artikel om mig. Og det er artikel nummer 9 i artikelsamlingen, og den hedder Terkelsens Vogtere. For ugens tema her handler jo om at møde sig selv. Kend dig selv, og du kender universet. Og det er jo med at se det der spejlbillede af sig selv ude i den ydre verden. Og det har jeg blandt andet også gjort på det moderne internet. Tænk, der var en på internet, han skrev: ham der, Ole Terkelsen, jeg synes, han er pralende, selvfed og bedrevidende. Da jeg læste det, så tænkte jeg, det skal jeg godt nok svare på. Og så skrev jeg til ham: bedrevidende skrives i ét ord. Og eftersom vi er i de her moderne elektroniske tider, så har jeg også forberedt at vise nogle billeder her på. I ved jo, den danske statsminister Helle Thorning-Schmidt, hun var til begravelse hos Nelson Mandela. Og så kom hun jo til at sidde ved siden af Obama og David Cameron, den engelske. Og så kunne hun jo ikke lade være med at tage sit mobiltelefon frem og tage en selfie. Og netop da, fordi jeg er så selvfed, så vil jeg også gerne have lov til at vise en selfie her. Og der kan jeg få lidt hjælp af Dan. Og det er jo symbol nummer 19, det er symbolet på bagsiden af livets bog, og den hedder jo netop Gennem indvielsens mørke. Og Martinus taler jo om, at den fysiske verden er et indvielsestempel. Jøderne, de havde deres transportable tempel, et tabernakel. De var jo nomader og rejste rundt, ikke sandt? Og så siger Martinus jo om den fysiske verden, at det er i virkeligheden Guds tabernakel. Det er i virkeligheden livets tempel. Og det er jo, i gamle dage havde man jo pyramideindvielser og tempelindvielser. Og så er der så, Martinus taler vitterligt om indvielse. Men han taler om, at vi bliver indviet i kraft af det, vi oplever i hverdagen. Og det her med altså at møde sig selv og kende sig selv, for i forbindelse med det der med tærsklens vogtere, det er jo altså det, at hvorfor kommer man ikke ind i paradiset? Det står jo der i det gamle testamente, at det er jo Edens have, paradisets have. Og øst og vest
For paradiset står der to keruber. Det er altså to engle, og de står med flammesvær. Og de står og siger til, at det er kun de rigtige, der kommer ind i paradiset. Så uberettigede har ikke adgang til paradiset. Der er altså simpelthen nogle vagter, der står ved tærsklen til paradis. Og så er det jo så med at møde sig selv, ikke sandt? Hvorfor er jeg ikke allerede blevet indviet? Jamen det er fordi, der står nogle vagter der ved døren ind til paradis. De hindrer mig i at komme ind. Hvor er det frækt af dem? Hvad ville de så ind? Men der handler det jo netop om ugetemaet med at møde sig selv. Og Martinus siger, at de vagter, der hindrer mig i at komme i paradis, det er mine egne lavere dyriske sider, ikke sandt? Det er mine egne ufærdige sider, der sikrer, at jeg ikke kommer ind i paradiset. Martinus siger næsten lidt for morsomt et sted, ja, man skal jo ikke tro, at man får et kosmisk glimt i et raseriudbrud. Altså, og det er jo så netop ens ufærdige side, der hindrer en i at komme ind i paradiset ved det tilfælde. Men det kommer jo, når man er moden og udviklet, men netop i en tilstand, hvor man er glad og lykkelig og harmonisk og så videre. Men jeg vil egentlig gerne lige sige lidt om min selfie her. Og det drejer sig altså om, at den ydre verden er et spejlbillede på en selv. Og vi lever jo i en verden, hvor der er krig og kramp, og kommer vi til sport, så siger Martinus jo bare, at det er fortyndet krig. I behøver ikke at kede her i Klint. Nu får vi Tour de France, og der er Wimbledon-finale, og der er verdensmesterskab i fodbold. Men det siger Martinus altså, det er fortyndet krig. Og længere ud i fremtiden, så får man sådan nogle moderne fængsler, det er sådan nogle kultursamfund. Og så de højt udviklede, de er udenfor. Men hvis man er interesseret i fodbold og boksning og sådan noget, så er man nødt til at være i de der juniorsamfund, fordi det kan man ikke komme ud i. Så det pinte mig jo lidt, at jeg ikke kan få lov til at se fodbold og boksekampe, når jeg er ved at kandidere til at komme ind i verdensstaten. Martinus har her tegnet reinkarnationsprincippet, og det er ophold på det fysiske plan, og de lyse felter symboliserer ophold på det åndelige plan imellem de fysiske liv. Og her ser vi så, at der er en skæbnemæssig sammenhæng fra liv til liv. Det er skæbnebuer. Og når Martinus tegner skæbnebuerne neutralt på evighedslegemet for eksempel, så er de jo tegnet med violet farve. Her er skæbnebuerne farvet orange. Det er dyrerigets farve, det er eksplosionsenergiens farve, det er tyngdenergiens farve. Og her ser vi en trekant, det er jeget og hjertet, det er en organisme, dette symboliserer et levende væsen. Her ser vi så, at der kommer en karmabølge ind til dette levende væsen, og det håndterer det ved at give igen med samme mønt. Han vil ikke hjælpe mig, så vil jeg ikke hjælpe ham. Han skælder mig ud, og så skælder jeg ham ud. Man giver igen med samme mønt. Man modtager ubehagelig karma, men man sender ubehagelig karma videre. Og man kan sige, det er jo det gamle testamente. Martinus mente, at det var trods alt alligevel en fordel, at hævnen blev sat i system. Det siger han lige frem om Moses love. Tand for tand, og øje for øje, og blotslaget for blotslaget. Altså, det var nøjagtigt. Førhen, hvis naboen stjal en ko for mig, så går jeg over og stjæler 5 køer fra ham. Eller slår de 2 af vores ihjel, så går vi over og slår 17 ihjel af deres. Så hævner man sig jo langt mere, end rimeligt er. Og så var det ligesom, at det var godt at sætte hævnen i system. Tand for tand og øje for øje. Og men, siger Martinus, nu har vi så kørt på Moseloven, som er jo tand for tand og øje for øje. Der var også engang en amerikansk journalist, som på tv spurgte en af jøderne. De er jo lidt i konflikt med palæstinenserne. Og så spurgte journalisten jo forsigtigt ind til, om de ikke kunne tænke sig at tilgive palæstinenserne. Hvortil han jøden sagde, det der, det er din religion. Vi har det gamle testamente, og der hedder det tand for tand og øje for øje. Og Moses levede vel 1500 år før Kristi fødsel. Så det er jo så gået 3500 år siden. Og det var selvfølgelig godt, at hævnen ikke blev overdrevet, at den blev sat i system. Men nu er den jo blevet et indgroet vane. Og Martinus siger faktisk, at det er menneskehedens største problem. Det er menneskehedens største svøbe, altså største pisk, at man tror, at man skal give igen. Men I kan jo se, når man giver det samme tilbage, så bliver det bare ved med at være ubehag og ubehag og ubehag. Og her har Martinus så tegnet en by i flammer, og det er jo netop resultatet, at der bliver krig og ufred, og man kommer ikke ud af problemerne.
Og han har også tegnet en vulkan her, og det er jo også for at hentyde til, at dette hævnprincip, dette dyriske princip, aggressionsprincip, gør sig også gældende i makrokosmos og i mikrokosmos. Og Martinus, han relaterer jo verdenssituation til jordklodevæsens bevidsthed. Så han skriver lige frem i Den ideelle føde, at første verdenskrig skyldtes, at jordkloden blev vred på en anden planet. Og så jordklodens vrede ødelægger jo dens egen indre. Ligesom vi ødelægger vort indre, når vi bliver vrede, så ødelægger jordkloden også sit indre. Og det gør den så ved, at mikroindividerne kommer i krig med hinanden. Men Martinus siger, hvis det her på jordkloden er vulkanudbrud, der er jordskælv, det er ikke tilfældige døde naturkræfter. Det er noget, som er udslag af jordklodens bevidsthed. Så derfor er det også interessant, at han faktisk har fået det med her med et vulkanudbrud. Et vulkanudbrud er koblet til jordklodens bevidsthed. Temperaturerne på kloden er også koblet til det. Hvis I bemærker det, så var der en artikel i Kosmos lige her før jul i november, altså nummer 9, 2013. Den hed Det sande gudsforhold 1. Og der skriver Martinus om 2. verdenskrig, at tyskerne de gik jo til angreb på russerne. Men så kom der to meget strenge vintre efter hinanden, 41, 42, 42, 43, og så stoppede krigen op. Og der skriver Martinus, altså tyskerne blev stoppet, og der skriver Martinus faktisk, det var jordkloden, der begyndte at beherske sig. Så kommer der noget følelsesenergi ind i billedet, så behersker man sig. Så bliver krigen altså dæmpet ned. Så det er altså, at man må så gøre sine erfaringer. Et sted siger Martinus næsten lidt morsomt. Hvis nu livet var indrettet sådan, at vi når vi gjorde en fejltagelse, hvis det havde en behagelig virkning, så ville vi da aldrig holde op med at gøre fejltagelser. Og han bruger det i forbindelse med sundheden. Hver gang, hvis vi lever usundt og gør noget forkert, hvis det har behagelig virkning, så fortsatte vi jo. Men der ved sygdommene, der oplever vi det jo. Eller vi oplever, at vi bliver syg, og så holder vi op med at gøre fejlen. Og sådan er det jo også her. Hvis vi selv handler forkert, så får vi jo en ubehagelig virkning, og det gør, at vi har mulighed for at ændre det. Men Martinus mener altså, at hele den fysiske verden er en eneste stor indvielse. Og der vil jeg gerne bede om det næste billede. Og det er et symbol nummer 4, som hedder vejen mod lyset. Og det er sådan et af Martinus' allerførste symboler, og det viser jo også meget, hvad det er, der sker i den fysiske verden. Herude til venstre med den lyse indigo farve har vi mineralriget. Der er en rød stjerne deroppe, og den markerer begyndelsen af planteriget. Og vi kender udmærket, at der er mineralrige, der er planterige, og via kødædende planter, så går vi ind i dyreriget. Og den orange stjerne her markerer, at nu går vi ind i dyreriget. Og her ser vi så en gul stjerne, og den markerer, at vi går ind i det rigtige menneskerige. Og det er sådan en meget smuk femtakket stjerne, som i Martinus symbolik betyder kosmisk bevidsthed. Og den kan I jo så også genkende på hovedsymbolet blandt andet, og den er også med på de dyriske og menneskelige tankeklima, lidt i slang kaldet for slipsesymbolet. Og det er altså der, hvor vi bliver indviet. Og grunden til, at jeg tog den op, det er jo, at her har Martinus jo meget tydeligt vist den fysiske verden. Det er mineralrige, planterige, dyrerige. Og et felt her er et levende væsen. Og hvis man så ser sådan et snit der, så kommer Martinus allerede her ind på den treenige analyse, at alle levende væsener består af et evigt jeg. Det er skaberen, og så har det en skabe evne, og så har vi det skabte. Og en kosmisk bevidst kan overskue det levende væsens struktur, x1, x2, x3, men et væsen, som er her i den fysiske verden, kan kun overskue den skabte del. Og vi kan jo så se, at her har vi så et jordmenneske, og her har vi et dyr, og her har vi en plante, men vi kan ikke se de åndelige strukturer, som er bagved. Og med den grønne lyskegle symboliserer jo Martinus jo altså naturvidenskaben. De kan altså undersøge materien. Og Martinus taler jo så om, at der findes to forskningsmetoder. Forskning fra neden med intelligensen, og så er der forskning fra oven med intuitionen. Og Martinus har lavet en færdig åndsvidenskab i kraft af, at han kunne opleve sandheden intuitivt. Men de vil mødes, men naturvidenskaben må møjsommeligt arbejde sig op nedefra ved at
undersøge ting med mål og vægt. Men efterhånden, som naturvidenskaben bliver mere teoretisk, så bliver den også mere åndelig. For mig er det lidt interessant, at i den teoretiske fysik begynder man at stille flere og flere modeller op for universets struktur. Så bruger man matematik, og talrækken, den er uendelig i begge ender. Og så er det faktisk nogle gange, at de får nogle modeller for universet, hvor universet faktisk bliver uendeligt. Og det kommer sådan snigende ind i kraft af, at matematikken gør jo fysikken mere teoretisk. Så det er meget interessant. Og den store forskel er, hvis nu man forestiller sig, at vi får en bog, og denne bog vil vi gerne have undersøgt med videnskabelig metode, ikke? Så måler man først højde, længde, bredde på bogen. Man vejer, hvor mange kilogram. Så går man hen og tæller, hvor mange sider er der. Og så går man ind og kigger, hvor mange punktummer er der, hvor mange kommaer er der, semikolon og kolon og udråbstegn og spørgsmålstegn og anførselstegn. Og dem sætter man ind i sådan et frekvensdiagram. Så går man i gang med at tælle, hvor mange A'er er der, og hvor mange B'er og C'er og D'er er der. Og det laver man også frekvensanalyse. Og så tager man små og store bogstaver. Og så kommer vi til det helt store. Nu kan man opløse tryksværten og se, hvilke grundstoffer, der findes i tryksværten. Og jubel vil ikke tage nogen ende. Man kan faktisk opløse papiret og se, der findes forskellige papirfibre, som man kan se i elektronmikroskop. Nu har vi da snart fundet ud af det hele. Men altså, de aner ikke, hvad bogen handler om. De har kun undersøgt den fra den fysiske side. Og derfor taler Martinus altså om forskning fra neden og forskning fra oven. Og forskningen fra oven, eller tankeprocessen fra oven, det er jo at finde ud af, hvad er meningen med bogen? Og hvad er meningen med mineralerne? Hvad er meningen med planterne? Hvad er meningen med dyret? Jeg er jo selv uddannet kemiker og biolog, og har været meget optaget af den her problematik, den debat, der har været omkring den biologiske udvikling, darwinismen, og så den her lidt mere religiøse teori om intelligent design-teorien. Og jeg har jo diskuteret de her ting med mine naturvidenskabelige kollegaer og venner, både i studietiden og senere, og de holder jo fast på, at udviklingen sker i kraft af tilfældigheder. Det er mutationer, der styrer udviklingen, plus den naturlige udvælgelse. Det er de bedste egnede i kampen, der overlever. Jamen, du kan da se, det er genialt lavet. Der må være en plan, der må være en idé, der må være et formål, der må være en mening med liv, der må være en mening med udviklingen. Det er religiøst. Det er overtro. Der er ingen plan, der er ingen mening, der er ingen formål. Hvor går udviklingen hen? Det kan vi da ikke vide. Når det er mutationer, der styrer det, så kan vi ikke vide, hvad for nogle mutationer, der opstår. Så de synes, det er dybt religiøst at tale om, at der kan være et formål med udviklingen, at der kan være en planlægning bag udviklingsprocessen. Jeg skal også bare lige sige, at det der intelligent design, det religiøse og det naturvidenskabelige, de har været op og skændes i 150 år. Darwin udgav sin bog om arternes oprindelse i 1859. Hvordan kan man blive ved med at skændes i 150 år? Det er nok fordi, at begge parter har en del af sandheden. De har en fragment af sandheden. Og Martinus siger, at det er rigtigt, som Darwin siger, det er en gradvis og en kontinuerlig udvikling. Nej, de andre siger, at der er en skabende intelligens bag det. Og Martinus er også inde på, at det er jo et visdomsrige, hvor organismerne bliver opfundet. Der er en plan bag det hele, der er en idé bag det hele. Og det fragment er jo også rigtigt. Men Martinus har jo så altså helhedsbilledet. Og så kan man sige, at den guddommelige skabelse finder sted ved hjælp af den darwinistiske udvikling. Og så har man jo fået det hele. Og Martinus siger, at enhver skabelse går jo i forskellige processer. Og det er jo klart, laver man et maleri eller noget, så går det jo i processer. Og så er det sådan jo også med skabelsen. Det er jo ikke sådan, at Gud lige i et øjeblik skaber en elefant. Det er jo i kraft af udvikling, ikke sandt? Og altså skabelse og udvikling, de må jo tage tid, ikke sandt? Så derfor kan det jo godt være en guddommelig skabelse. Den tager bare noget tid. Det så drejer sig om, når man skal igennem indvielsens mørke, det er at forstå, at der er en mening i det, vi oplever. At møde sig selv eller kende sig selv, det er jo at blive klar over sin egen sande natur. Og Martinus siger jo et par steder i sin litteratur, at den ydre verden er et spejl på os selv. Og der kan vi så virkelig lære at kende os selv. I spørgetimen i går aftes kom vi lidt ind på drømmetydning, og den moderne drømmetydning er inde på, at alt, hvad jeg drømmer, er et spejl af mig selv. Alt det, mine drømme indeholder, det er et udtryk for min egen bevidsthed. Det er drømmetydning. Men så skal vi faktisk til virkelighedsrealitetstydning. Hvordan skal
tolke den realitet, der omgiver mig. Og det er jo livets direkte tale. Altså alt, hvad jeg møder, møder jeg dumme og ubehagelige mennesker, jamen det er også et spejl af mig. Og der var en dame heroppe, som havde et sommerhus, og hun fortalte, at hun en dag havde set en krage på terrassen. Og denne krage havde fået øje på sit spejlbillede i terrassedøren. Og så begyndte den at slås med sit eget spejlbillede. Og den hakkede og hakkede på den krage, den kunne se i spejlbilledet. Og til sidst så begyndte næbet at løsne, og det begyndte at bløde fra næbet. Så siger man, sikkert er en dum krage, at den går i krig med sit eget spejlbillede. Men det er det, vi mennesker gør. Hvis man er sur og vred på sine medmennesker, hvis man slår og banker på andre, så slår og banker man på guddommen. Men man slår og banker også på sig selv. Og det er da virkelig dumt. Så vi føler os tit retfærdiggjorte. Han skal have at vide, han skal have sandheden at vide, og han skal kanøfles, og han skal ned med nakken. Men det er jo simpelthen det, at man gør det mod sig selv. Så det at være aggressiv og imod andre, det er det dummeste, man kan gøre. For når man er imod andre mennesker, så er man imod Gud, og man er imod sig selv. Og det er jo det, at man skal til at være bevidst i, at livet taler til os. Og det var så det, jeg sagde med den her bog. Altså, vi skal jo prøve at forstå, hvad er indholdet i bogen. Og det er jo åndsforskning. Hvad er meningen med det? Og hvordan kan man veje den på en vægt? For man, det kan også godt være, at det er en kærlighedsroman, eller man får det et kærlighedsbrev, ikke? Altså man kan måle og veje det naturvidenskabeligt, men man får ikke den følelse, den idé, det indhold. Det kan være et smukt eventyr. Det får man jo ikke med sig. Og så er det ligesom, at Martinus bruger faktisk det udtryk, at materialisterne står over for den fysiske verden, som en analfabet står over for en bog. En analfabet kan ikke læse bogens tekst, kan ikke forstå den. Og sådan er der så faktisk også, at materialisten står over for den fysiske verden som en analfabet. Vedkommende kan ikke forstå, hvad livet siger. Det er styret af tilfældigheder, det er fuldstændig meningsløst. Jeg tror også, at det er en af grundene til, at aldrig i historien har det været så mange deprimerede mennesker og så mange udbrændte mennesker. Fordi det er virkelig et meget trist verdensbillede at have. Det hele er styret af tilfældigheder, ikke? Og der er nogle gange, man synes, man har problemer, så siger man, hold op med det, eller vær med det, og så prøver vi på at lave om på de andre. Og efter mange års forsøg opdager man, at man kan ikke lave om på de andre. Men man kan godt lave om på sig selv. Men hvorfor i alverden skulle jeg gøre det? Jeg har jo ikke gjort noget forkert. Det er jo de andre, der laver fejl. Og derfor er det jo faktisk, Martinus giver det råd. Det er der mange aktivister, som er lidt sure over, men Martinus siger, man skal ikke forandre verden. Man skal forandre sig selv. Det er der, den store arbejdsplads er. Man skal ikke omvende de andre til at blive fredelige, eller til at blive vegetar, eller alt muligt. Man skal ikke omvende de andre. Man skal arbejde med sig selv, ikke sandt? Så det er jo virkelig et stort skridt at komme. Så når altså man oplever noget i den ydre verden, det er et spejlbillede på en selv, og det er en undervisning, man får. Og det er så altså indvielsens mørke. Alle de fejltagelser, man gør, kommer man til at opleve konsekvensen af. Der er også en vis moderne, ja, der er sådan en vis, hvad hedder sådan noget, institutioner for børn, som har svært ved at opføre sig ordentligt, eller kriminelle, eller hvad der er. Så har man sådan en pædagogisk retning, så vidt jeg har forstået, man kalder for konsekvenspædagogik. Hele tiden skal man så forklare dem, der er på institutionen. Hvis du gør sådan, får det den konsekvens. Hvis du gør sådan, får det den konsekvens. Og så må du selv finde ud af, hvad du vil, ikke? Men livet bruger altså virkelig konsekvenspædagogik. At vi kommer til at opleve konsekvenserne af det, vi har gjort. Og det er ikke fordi, at vi skal straffes. Livet er ikke en karma-robot, hvor man skal have det tilbage, bare fordi det går automatisk. Vi får kun lidelse, når der er en mening med det. Og det er jo også meget positivt, hvis man skal til at have en anden holdning til den lidelse, man får. Den lidelse, man har, har altid et formål. Og det vil sige, at vi kan kun få smerter og lidelser på ufærdige områder. Hvis nu et menneske er kommet så langt, det kan ikke myrde og dræbe andre mennesker. Jamen altså, hvorfor skal det så dræbes? Så kan de jo ikke lære noget af det. Så er det jo en absurd handling at blive dræbt. Så er livet jo et absurd teater. Så er det jo meningsløst. Men Martinus siger, at der er en mening i det hele. Der, hvor man beskytter andre, nyder man selv beskyttelse. Men så har man andre områder, hvor man er ufærdig. Og der kan man så få ubehag. Så man kan være ganske sikker på, hver gang man får en lidelse, så er det fordi, jeg skal lære noget af det. Og det er jo også noget af det mest fantastiske ved Martinus' verdensbillede. Det er, at han har forklaret meningen med lidelsen. Og han fremholder vel også, at det er noget af det nyeste og det største i kosmologien. Det er, at Martinus
forsvarer mørket, han retfærdiggør mørket. Altså, Martinus forklarer, det er en mening med mørket. Og det er jo så enkelt, at hvis man selv har følt smerte og problemer, så får man medfølelse. Hvis man selv har været syg og har problemer, så lider man, og så får man medlidenhed. Og så kan man ligesom sætte sig ind i, hvad andre gør. Det giver en slags forestillingsevne, fantasieevne, at hvis jeg selv har været igennem en lidelse, og en anden er den samme, så kan jeg virkelig føle med vedkommende. Jeg kommer lige til at tænke på en bog, en biologisk bog om spejlneuroner. Og det handler om, at man har lavet nogle forsøg med chimpanser. Man sætter nogle elektroder på hovedet af en chimpanse, og sætter den i gang med at spise en banan. Og det er jo så visse centre i hjernen, der lyser op, når denne chimpanse spiser en banan. Så tager man en ny chimpanse og sætter ved siden af, og den skal få lov til at se, at den første chimpanse spiser en banan. Og den chimpanse, der kigger på det, får præcis de samme reaktioner i hjernen. Og det mener jeg bekræfter det, at den abe kan sætte sig ind i, hvad den anden oplever, fordi den kigger på det, den har selv oplevet det. Og det er det, der er finessen med den smerte og lidelse, vi selv får. Så kan vi sætte os ind i andres smerte og lidelse, og så ønsker vi for alt i verden, at de ikke skal opleve smerte og lidelse. Det er måske på lidt mere instinktiv plan nogle gange, men mødre gør jo alt, hvad de kan, for deres børn ikke skal udsættes for lidelse. Så vil de hellere selv påtage sig lidelse, end børnene skal udsættes for lidelse. Ikke? Og sådan skal det også blive med voksne. Man vil selv have lidt lidelse for at beskytte andre mod lidelse. Men det kommer kun, når man har denne fantasieevne til at sætte sig ind i andres situation. Jeg kunne også godt tænke mig lige at nævne et meget specielt Martinus begreb. Det er ordet farerfantasi. Og det er så altså, hvis nu man kører i bil, så tænker man, nå, der kan måske komme et barn løbende ud bag ved den busk, og der kommer måske en bil bag ved bakketoppen, og der sker måske det. Man tænker i baner af, hvad kan der ske? Hvis nu man er en ung mand på 18 år, der kører 150 km i timen ned ad Vester Søgade i København, så har man ikke ret meget farefantasi. Og der skete også en ulykke, hvor der var flere, der blev dræbt, ikke? Men jo mere man selv har oplevet af ulykker og lidelser, så får man mere farefantasi. Så på et højere trin i udviklingen, så har man faktisk mere farefantasi. Martinus kørte faktisk bil, og han siger, hver gang han satte sig ind i bil, så bad han om, at han ikke skulle være redskab til, at der var nogen, der skulle blive kørt over eller kom ud i lidelse. Og det er jo altså det, der er store. Martinus, han kan ligefrem retfærdiggøre og forsvare mørket, fordi der kommer noget godt ud af det. Så skal man sige det sådan lidt populært. Det, Martinus' kosmologi handler om, det er jo godt nok skidt, men det er alligevel godt. Det er jo godt nok skidt, det er ubehageligt, men det er alligevel godt. Og det er jo den type tænkning, man skal tage ind i. Det er godt nok noget, der er ubehageligt, men det er godt alligevel. Fordi det, jeg er inde på, det er jo altså, at vi skal have forskning fra oven. Vi skal forstå meningen med det. Og meningen med lidelsen, det er, at vi skal blive Kristusvæsener. Vi skal blive gudevæsener. Hvert menneske skal blive et væsen, som er lysende og strålende. Alle mennesker holder af det. Alle elsker det. Uanset hvor man kommer, så lyser og stråler man, og folk elsker en. Jamen altså, vejen til det, det er jo altså, at man bliver human og kærlig. Men smerter og lidelser, de afføder medlidenhed og medfølelse, hvilket er humanitet og kærlighed. Så hver gang det gør ondt, så siger man bare, tak kære Gud, endnu et skridt nærmere Kristusstadiet. Hver gang man er syg, og det gør ondt, tak fordi du på denne måde fører mig frem mod fuldkommenheden. Tak fordi du fører mig frem mod indvielsen på denne måde. Jeg har da nogle gange selv prøvet at praktisere det. Der er nogle gange, man bliver lagt ned i sengen, og så går det virkelig, virkelig ondt. Men der føler jeg virkelig, i de der stunder, hvor det virkelig gør ondt, det kan også virkelig gøre sjældent ondt, ikke? Det er altså en træning i mental suverænitet. I disse stunder at sige, tak for belæringen, tak fordi du arbejder sådan med mig, bare for at jeg skal blive et kristusvæsen og blive et færdigt væsen. Det er da næsten alt for mig, du ulejlighed at gøre ud af det, at hjælpe mig med de smerter og lidelser, så jeg kan blive et kristusvæsen. Så det er altså et gammelt problem. Man kalder det i teologien eller filosofien for teodicé-problemet. Og teo, det er Gud, og dicé, det er noget med retfærdighed. Der var et stort jordskælv i Portugal i 1700-tallet, hvor mange gode katolikker blev dræbt. Og så spørger man jo så i kirken, hvordan kan en kærlig Gud lade så mange gode katolikker dø i et jordskælv? Og det kan de ikke rigtig svare på. Der findes jo det der klassiske svar, Guds veje er uransagelige.
Og det kan næsten være en synd eller blasfemi at forsøge på at få svar på, hvordan Gud arbejder. Man skal bare sige, det var nu engang Herrens vilje. Men det er også en stor styrke. Jeg tror, det var fiskerne, men jeg så en gang i min barndom sådan en film om nogle fiskere, som var ude at sejle, og så var der nogle koner på land, og deres sønner og deres mænd, de druknede. Men de var jo virkelig i det her troende indre missionsmiljø, og de sagde, ja, det var jo nu engang Herrens vilje. Og så gik hverdagen videre, uden at de blev traumatiseret og fik nervesammenbrud osv. Så det ligger jo en enorm styrke i at kunne sige det. Men det Martinus gør, han siger faktisk, det han gør i hele sit værk, det er at ransage Guds veje. Og Martinus siger også, det han har gjort i hele sit værk, det er, at han tænker Guds tanker efter. Altså, det er jo også fascinerende, ikke? Altså, hvad er Guds tanker? Jamen, der skal man kigge på hele den fysiske verden. Der er en mening, der er en plan med det. Og det er at udvikle bevidstheden fra et nulpunkt, fra mineralsk materie til planter, til dyr, til jordmennesker, til rigtige mennesker. Der er en plan med det hele. På sine gamle dage brugte Martinus tit udtrykket, den største sætning i Bibelen, det er der, hvor man lader Gud sige, lader os skabe et menneske i vort billede efter vores lignelse. Hvorfor er det så stort? Det er faktisk fordi, der har man sat hele den fysiske verden på én formel. Meningen med den fysiske verden er udvikling til at blive et kristusvæsen eller et gudvæsen. Det er det, det hele drejer sig om. Når man ser på ting, der er skabt af mennesker, en stol, der er der en mening i. Den er sådan lige vinklet, så man kan sidde 90 grader der. Et glas, det er også lavet sådan, at der er noget hårdt, som kan indeholde en væske. Fungerer godt. Der er altså en idé inkarneret i glas. Der er en idé inkarneret i en pegepind. Der er en idé inkarneret i flylet. Men når man går over til at sige, at der er en idé inkarneret i planterne, der er en idé inkarneret i dyrene, i menneskene, det er for religiøst, det er for langt ude. Disse meget kloge naturvidenskabsmænd spørger Martinus, hvor har de fået deres viden fra? Hvor har biokemikerne fået deres viden fra? Hvor har fysikerne fået deres viden fra? De har alle sammen fået al deres viden fra naturen. Nå, og hvordan er naturen så lavet? Ja, den er lavet ved en eksplosion eller tilfældigheder. Det var godt nok mærkeligt, fordi de er jo så kloge, de mennesker. Men hvor har de fået det fra? De har fået det fra naturen. Så det er jo klart, at der ligger en enorm viden og en enorm visdom i naturen, der er inkarneret i det. Hvad er så meningen med en plante? Jamen på en måde, så er meningen jo med en plante, at den skal udvikle sig til at få kosmisk bevidsthed, ikke? Og der er noget med, at hvis man skal have et evigt liv, så skal det ikke være monoton. Der skal være noget forandring i det. Og med visse jævne mellemrum, så skal livsoplevelsesevnen fornyes. Og det bliver den så ved, at man går ind i den fysiske verden fra mineralstadiet. På en måde, så har man jo ikke nogen bevidsthed på det fysiske plan. Og så vokser ens bevidsthed hele vejen igennem planteriet, igennem dyreriet, ikke? Og denne bevidsthedsudvikling er afsluttet, når man bliver indviet. Når man får kosmisk bevidsthed. Man kan også sige, formålet med den fysiske verden er at udvikle kosmisk bevidsthed. Formålet med den fysiske verden er at nå frem til indvielsen. Jamen så kan man jo bedre forstå, at Martinus taler om en tempelindvielse, altså at den fysiske verden er i virkeligheden et tempel. Og når vi ser på det der med indvielsens mørke, ikke? Det er jo igennem smerten og lidelsen. Hvis man skal være et fuldkomt væsen, skal man være ekspert i kærlighed. Men man skal også være ekspert i det ukærlige. Man skal jo kende til begge dele. Og derfor er det også nødvendigt, at vi får lov til at stifte bekendtskab med begge kontraster. Så jeg synes, det er jo fantastisk at kunne sige, formålet med den fysiske verden er udvikling. Formålet med den fysiske verden er at få kosmisk bevidsthed. Og det kan jo så i Bibelen udtrykkes ved, at det er faktisk den fysiske verden er udtryk for, at Gud skaber et menneske i sit billede. Det at skabe et menneske i sit billede, det er det samme som at blive indviet. Det er det samme som at få kosmisk bevidsthed. Man bliver jo et med Guds bevidsthed, når man får kosmisk bevidsthed. Og det er jo så det, at han siger, at det er Gud, der skaber mennesket i sit billede. Og det er jo det, vi skal prøve at lære, når vi skal kende os selv og møde os selv. At vi skal til at tolke det sådan. Livets direkte tale er spejl på mig selv. Men jeg har så lang en kø af karma og skæbne. Så
Livet kan bare tage noget af det. Hvis jeg slår en anden, jeg vil se, har han nogensinde slået den anden? Ja, det gjorde han der. Bup, så får vi lige det tilbage. Jamen, der var han meget venlig og kærlig i den situation. Er der noget der, der passer? Ja, det var der også. Så blev det udløst. Mogens Møller, som holdt mange foredrag, han brugte billedet med en flyveleder, der sad på en flyveplads. Så er der 10 fly i anden march, og de flyver rundt der. Så kan flyvelederen sige, nu tager jeg først fly nummer 7 ned, og så tager vi nummer 2, og nummer 8, og nummer 5. Han tager dem i en bestemt rækkefølge. De skal ned alle sammen, men der kan godt være lidt valg i, hvad for en orden man tager dem i. Og derfor kan man også godt få sin karma tilbage i lidt forskellige orden. Så hvis jeg gør det, så svarer livet med et andet svar, og svarer jeg med noget tredje, så svarer det på den måde. Så på den måde bliver livet en tale, og det er altså Gud, der taler til en. Det er universet, der taler til en. Det er livet, der taler til en. Og det er så det, man skal til at være opmærksom på, at livet er en samtale med guddommen, hvor man bliver undervist. Og så får man jo et helt andet syn, som jo gerne skulle føre frem til, at man synes, at livet er guddommeligt. Og enhver dag, det er selvfølgelig et møde med en selv, det er et spejl af en selv, men man møder sig selv, fordi der er en bevidst kraft, der er en guddom, som underviser og fortæller en, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Og jeg er jo blevet meget forelsket i de 4 ord, som Martinus et par steder bruger om livets direkte tale. Livets direkte tale er udtryk for undervisning og opdragelse. Og det er jo det der træls, som man siger i Jylland. Opdragelse, det er træls. Det er jo besværligt at skal igennem smerter og lidelse, ikke? Men det gælder om at forstå, det er kærlighed i forklædning. Det er til mit eget bedste. Det er for, at det kan blive forvandlet til et kristusvæsen. Men det er ikke så surt, at livet kun går ud på, at man skal undervises og opdrages. Livet går også ud på underholdning og kærlighed. Martinus har skrevet en bog, der hedder Livets Teater. Og jeg var så glad for Liza Minnelli og den her film, der hedder Cabaret, og det hun sang. Hun synger jo, Life is a Cabaret. Og på den korte bane er det rigtigt nok, at der er en mening med livet. Meningen med livet i den fysiske verden er, at vi skal få kosmisk bevidsthed. Jamen så bruger vi den, og så bliver den udslidt, og så skal vi ind i den fysiske verden igen og have kosmisk bevidsthed, og så bliver den brugt og udslidt, og så skal vi ind i den fysiske verden igen. Og det er jo ikke så meget mening i, det er jo ren og skær gentagelse, kunne man sige. Og Martinus blev jo spurgt en gang. Det var jo et Ib Schleicher, der spurgte Martinus som ung mand. Han spurgte Martinus, hvad er meningen med livet? Ja, siger Martinus, det er jo et svært spørgsmål. Det er jo ikke sådan lige at svare på. Men set fra et vist synspunkt, så er meningen med livet, at man skulle kunne opleve livet. Altså, meningen med livet er, meningen med det evige liv er, at man i al evighed skal kunne opleve noget. Og det betyder så faktisk også, at meningen med livet er underholdning. Meningen med livet er, at vi skal underholdes i al evighed. Og derfor er det rigtigt. Livet er teater. Life is a cabaret. Så det er også det dejlige ved livets direkte tale. Det er ikke bare undervisning og opdragelse. Det er også kærlighed og underholdning. Med hensyn til indvielse, så er det jo nogle mennesker, som er gået meget målrettet efter at blive indviet. Der findes visse yogateknikker, visse meditationsteknikker, som sigter på, at man skal åbne nogle chakra, eller man skal have noget kundalini-rejsning, og der er visse metoder. Og det advarer Martinus meget imod, for det kan være meget risikabelt. Men der findes en gammel indvielsestradition på denne klode, og den går jo ud på, at der har været en mester, som har været indviet til en vis grad, og så har han haft en elev. Og netop når mesteren kender sin elevs trin, og den hastighed, hvormed eleven, så kan sådan en elev faktisk godt gå indvielsesvejen under beskyttelse og under vejledning. Og det har været den klassiske indvielsesvej på kloden her i de foregående århundreder eller årtusinder. Og Martinus, han har jo også ytret sig en hel del om pyramiderne. Og naturvidenskaben mener jo, at pyramiderne, det er begravelsestempler. Men Keopspyramiden og de store pyramider, mener Martinus absolut, at det er indvielsespyramider, det er indvielsestempler. Og Martinus bruger et sted i sin litteratur et udtryk, som er materialisationer fra det rigtige menneskerige. Ligesåvel som Jesus og Buddha og Martinus kan undervise os i kosmisk videnskab, ikke?
så er jordkloden også et levende væsen. Den skal jo også have undervisning. Og i nogle foredrag har Martinus sagt, vores jordklode får undervisning i åndsvidenskab af en anden planet. Og det er en planet, der finder sig et eller andet solsystem i Mælkevejens centrum, hvor der er en menneskehed af fysiske kristusvæsener. Martinus mener jo, om 3.000 år, så vil vi få kosmisk bevidsthed, og så vil det på denne klode komme en menneskehed af fysiske kristusvæsener. Og der er så sådan en klode, den underviser denne klode. Og det foregår altså ved, at der kommer nogle impulser herind over kloden. Og Martinus siger, han ville ikke kunne have skrevet sit værk, hvis ikke der gik en kosmisk impuls ind over kloden. Han ville ikke kunne have brugt sin intuition og arbejde med sit værk, hvis ikke det var understøttet af makrokosmiske kræfter. Og det er også en fantastisk vision med, at det ikke bare er vi mennesker, som skal skabes til at blive fuldkomne. Der er et makrokosmisk skabeprojekt i gang, som går på, at denne klode, der engang var en glødende ildkugle, den skal afkøles, og der skal komme planter, og der skal komme dyr, og der skal komme jordmennesker, og der skal komme en menneskehed af kristusvæsener. Det er jo virkelig et makrokosmisk skabekraft, så det er vældige makrokosmiske skabende kræfter bag denne nye verdensimpuls. Og det er jo også lidt interessant, at når vi er her i Martinus Center Klint, og vi interesserer os for Martinus' analyser, så er det altså faktisk understøttet af mægtige makrokosmiske, kosmiske kræfter, som er ved at skabe denne klode om til et fredens og sundhedens og harmoniens paradis. Og sandheden er kommet på denne klode i forskellige inkarnationer. Og der taler Martinus om, at sandheden er jo inkarneret på en måde hos Jesus. Den evige sandhed er inkarneret på en anden måde hos Buddha. Jeg kender ikke navnene på den, men måske var Lao Tse og Konfuts også er indviet. Den evige sandhed har jo været kendt af indviet i tidligere tider. Og den har så fået en tilpasning til de mennesker, der levede på kloden på det tidspunkt. Og så siger Martinus så i forbindelse med den nye verdensimpuls, at nu er den evige sandhed inkarneret på en ny måde. Og det er ovenikøbet første gang på denne klode, at den evige sandhed er inkarneret i en videnskabelig form. Fordi den gamle indvielsesvej med mester og elev, det fungerer ikke, for vi er blevet alt for mange. Nu er vi 7 milliarder mennesker, og de er meget videnskabeligt indstillet, og det er en meget teknisk planet. Og derfor skal altså indvielsesvejen gå af en anden vej, end af den personlige mester elev lærer. Og der var jo altså den der gamle indvielsesvej, som Martinus jo så altså kalder tempelindvielse eller pyramideindvielse. Og det var der, jeg kom fra. Jeg kunne aldrig forstå, hvad det var, jeg stod og snakkede om. Men det var fordi, at jeg var i gang med de her pyramider, hvor at vores klode får kosmisk undervisning. Og en hjælp, som vi har fået derfra, det var, at der faktisk var nogle kristusvæsener, som har materialiseret sig her på kloden, ifølge Martinus, for 80.000-90.000 år siden. Og de var så med til at bygge pyramiderne, og de kunne også flytte steneblokke med af tankens vej. De kunne dematerialisere steneblokke og flytte dem af åndelig vej og materialisere dem et andet sted. Ligesom man kan sidde inde i radioen og tale med fysiske lydsvingninger, så blev det sendt af åndelig vej med elektromagnetiske bølger ud i luften, og så bliver de materialiseret i højtaleren i radioen. Og sådan mente Martinus også, at man kunne transportere stenblokke. Og der var altså templet, pyramiden, det var et indvielsestempel. Og der skulle så disse høje væsener give de mest udviklede af de indfødte nogle partielle indvielser, så de kunne styre og lede. Og det blev jo så altså faraonerne. Og de blev jo så også på en måde indviet i jordklodens viljeføring. De blev indviet på den måde, så de var de bedst egnede til at styre. Og vi har resterne af det, der faraon styrer i Danmark, i det man i Danmark kan være konge eller dronning af Guds nåde. Fordi jordklodeånden, det er jo sådan set Guds nærmeste makrokosmiske repræsentant her på kloden. Men Martinus har omtalt 3 begivenheder, som jeg godt lige vil remse op. Og det er pyramidebegivenheden, Moses-begivenheden og Kristus-begivenheden. Og Kristus-begivenheden, det er jo korsfæstelsen, ikke sandt? Han taler lige frem om, at korsfæstelsen var et kosmisk glimt for jordkloden. I husker det første symbol med hævn og gengældelse, at indtil korsfæstelsen, der var det logisk at hævne sig.
Man kunne næsten ikke forestille sig andre løsninger, end at give igen med samme mønt. Og der så Jesus, han bad for sine bødler, hvis man taler om tortur og sådan noget. Hvis man selv bliver tortureret, hvem tænker så på, hvordan bødlerne har det? Men det gjorde Jesus. Og han sagde, fader, forlad dem, for de ved ikke, hvad de gør. Og det er jo ikke bare klogt at sige sådan noget, men Martinus understreger, han sagde det også af sit hjerte. Han følte, hvor er det dog synd med dem, synd for dem. De skulle bare vide, hvad det er, de gør. De skulle bare vide, hvad det er for en karma, de får. Og altså, de mest humane mennesker, det er dem, der har grædt flest tårer. Og Martinus siger et andet sted, i human henseende er man ikke mere end det, man har grædt sig til. Det vil så sige, at de højst udviklede mennesker, det er dem, der oplever mest smerte, lidelse, flest tårer. Derfor vidste Jesus, hvor synd det var for dem. Og derfor følte han det også virkelig af hjertet. Fader, forlad dem, for de ved ikke, hvad de gør. Så vender man jo de der dårlige energier. Og det var så stor en begivenhed, at han omtaler det som et kosmisk glimt for jordkloden. Og han bruger udtryk fra nu af, fra den gang af, da Jesus blev korset, var det ikke længere logisk her på jordkloden at hævne sig. Kernen i Jesu mission, det var, han skulle være modellen. Han skulle vise, at det var den eneste logiske måde at opføre sig på. Han skulle altså være model. Det var ikke noget med, at han skulle tage vores synder på sig. Det er da også lidt urimeligt. Her er endelig en, det ikke gør forkert. Og så skal han have konsekvenserne af alle de handlinger, som de ufærdige gør forkert. Så det var jo en besynderlig retspraksis, siger Martinus. Så er vores nuværende retssystem dog lidt bedre, selvom det ikke er helt perfekt. Der er jo også lidt korruption og forkerte domme, men man prøver derpå, at det er den skyldige, der skal tage konsekvenserne af sine egne handlinger. Det var da helt urimeligt, at hvis man gør forkert, det skal man ikke selv tage konsekvensen af. Og så er der en, der ikke har gjort forkert. Jamen, han skal tage konsekvensen af det, alle de andre har gjort. Så det er meget, det er den der soningslære. Det er jo sådan faktisk hedenskaben i kristendommen. Man har taget den gamle hedenske offerlære ned ind. Man skal ofre noget til Gud. Men han skulle ganske enkelt bare være modellen på de fuldkomne menneske. Og der står, at der var jordskæld, og de døde stod op fra gravene. Men Martinus siger, at det var altså åndelige væsener, som, altså Kristusvæsen eller andre åndelige væsener, der som fra det åndelige plan overværede denne jordklodens fornemmeste og største gudstjeneste, der nogensinde havde været. Og det var jo så Kristusbegivenheden. Og så på sine gamle dage, ja, det er sådan der i midten af 70'erne, så kom Martinus på, ja, det er da mærkeligt. Jeg havde jo egentlig ikke tænkt så meget på Mosesbegivenheden. Og Martinus, han har også i en artikel delt menneskets indvielse i tre stadier. Der er tre stadier i indvielsen. Jeg tror, det er i bog nummer 15, der er noget. Nej, jeg skal ikke lige kaste mod i det. Men køb bog nummer 15 alligevel, fordi at det er en god bog. Der er blandt andet Getsemane, og så er der også en, som hedder... Jeg skulle blære og prale mig, men så bliver man jo tit blokeret, når man skal det. Hvor som helst, om det nu hedder det psykiske tempel, eller jomfrufødsel, eller hvad nu den hedder, det er ikke så vigtigt. Men det vigtige er altså, at Martinus deler indvielsen i tre processer. Og det første stadium, det er trosreligioner, det er den instinktive religion. Og han sagde om pyramiderne, det var første gang, menneskene var kommet så langt i udviklingen, at de var modtagelige for en højere åndelig vejledning. Ikke? Og religion er en instinkt-følelseskombination. Det er rigtigt, fordi det står i Bibelen. Det er rigtigt, fordi at det står i Koranen. Altså, det er meget instinktivt og følelsesmæssigt, så ved man bare, at det er rigtigt. Og det andet stadium, det er faktisk der, hvor man bliver materialistisk. Vi er jo så i indvielsens andet stadium, hvor vi er materialister og opfører os jo på den måde og påfører hinanden mange lidelser og får selv en masse lidelser. Men det er også en indvielsesproces. Og så kommer man så ind i indvielsens tredje stadium. Og det er jo så der, hvor man går væk fra tempelindvielser og pyramideindvielser, men går over til at blive vejledt ved hjælp af kosmisk videnskab. Men jeg skal lige have den der lille parentes med Moses begivenhed med. Og det var måske fordi Martinus, han læste bogen om Uri Geller. Han var jo fremme i 1973. Og det var jo meget med, at man kunne gøre med tankelæsning, og tanken virker ind på materien. Og der var også en passage i Uri Geller-bogen, der er skrevet af ham, russeren Puharich, hvor Uri Geller skal ud og møde en UFO, en flyvende tallerken. Og Martinus bruger faktisk, som sagt, udtrykket materialisationer fra det rigtige menneskerige. Der skulle Uri Geller også gå alene derud. Men da Moses skulle modtage lovens tavler, så blev Sinai-bjerget spærret af,
Og Moses var den eneste, som fik lov til at gå op på bjerget og hente lovens tavler. Og dermed mener Martinus også, at det var faktisk også en stor begivenhed i jordklodens udvikling. Og der var altså høje åndelige kræfter, som stod bag det. Tænk engang, hvor stor betydning de 10 bud har haft for hele den kristne verden, for hele den vestlige verden. Så det var jo både pyramidebegivenheden og Moses begivenheden, og så er det så altså selve Kristusbegivenheden. Og nu er altså så indvielsesvejen blevet den åndsvidenskabelige vej. Vi er millioner og milliarder mennesker på denne jord, som er videnskabeligt uddannet. Vi er trænet i logisk tænkning. Vi og alle bliver jo efterhånden også mere eller mindre materialister. Og Martinus siger jo, målgruppen for hans åndsvidenskab, det er humane materialister eller ulykkelige materialister. Og så begynder man at søge efter livets mening. Og så går man så ind i den tredje fase. Og det er jo så der, hvor at den evige sandhed skal forklares i en logisk form. Martinus har jo forklaret, at tidligere har der været meget højt udviklede mennesker på denne klode, men når de kom til det tredje trin og skulle have undervisning i kosmisk videnskab, så fandtes den endnu ikke på denne klode. Og derfor måtte de i næste liv inkarnere på andre kloder, hvor de kunne modtage, kosmisk undervisning. Og Martinus har skrevet meget om udvikling af talentkerner i A, B, C-stadiet. Og kærlighedens udvikling går også i et A, B, C-stadium. Og det der A-stadium, det er jo, at man har en teoretisk forståelse. Man kender det teoretisk, har hørt om det. B-stadiet, det er det praktiske stadium. Hvis det er en musiker, begynder man at øve skala og praktisk øvning. Og C-stadiet, det er når det går helt af sig selv. Noget af det mest forrygende, jeg har oplevet, det var en gang, jeg faktisk tog sådan et skrivemaskinekursus i 10-fingersystem. Og det, der var så fantastisk, lige pludselig, så skrev min finger et ord af sig selv. Det synes jeg, det var simpelthen forrygende, fordi først så sidder man altid og kigger. Og det er så, når man træner praktisk, og så begynder jeg er ikke virtuos endnu, men man er jo på vej til det. Og sådan er det også med kærlighedstalentet. Først så får vi en undervisning og en forståelse. Det er A-stadiet. Og der er jo mange mennesker i dag på næste kærlighedens A-stadium. Men så B-stadiet, det er når vi begynder at praktisere det. Og i en fødselsdagstale går Martinus ind på, hvilke er de mennesker, der bliver de første til at få kosmiske glimt her på jorden. Ja, siger Martinus, så må jeg lige dele jordens menneskehed i 3 dele. Den første, det er dem, der skal have grov karma. Det er sådan noget, man kan få i Irak og Syrien lige for tiden. Og så en hård karma, det kan man også få her nu i kraft af sygdomme osv. Man kan godt være ret human og venlig, men alligevel have svære sygdomme. Det vil man have, så længe man betjener sig af den narkotisk animalske ernæringskilde. Altså vi spiser usundt, og vi indtager usunde næringsmidler. Og så er der så dem, der bliver de første til at få kosmiske glimt. Det er dem, der prøver på at leve efter analyserne. Og Martinus har jo udvidet næste begrebet voldsomt, for det omfatter også makrokosmos. Vi skal være god ved miljøet på vores klode. Vi skal være god ved andre mennesker. Vi skaber skæbne i vores forhold til andre mennesker, til dyr og til mikrokosmos. Så det vil sige, at vi skal også begynde at praktisere kærlighed til dyr og efterhånden blive vegetarer. Vi skal slet ikke have dyr som slaver og arbejdsdyr. Og det tredje, det er, ja, man kan sige, at nogle mennesker, de er rare og venlige ved andre mennesker. De er veganere, men de er alligevel syge og elendige. Og det er fordi, de ikke har taget kærlighed til mikrokosmos med. Og det er både med, hvad vi indtager af nydelsesmidler og mad, og det er også, hvad vi tænker. Men når man begynder at træne og øve i det, så begynder man efterhånden at komme op på næste kærlighedens C-stadium, ikke sandt? Og det er jo så, når at det er blevet til vanefunktion, så er det jo, at man kan få lov til at opleve den store indvielse. Og det starter jo med, at man spontant får kosmiske glimt. Og så får man måske et kosmisk glimt i et liv, og et kosmisk glimt i næste liv. Og så bliver det så måske et liv med flere kosmiske glimt. Og til sidst, så bliver det altså en permanent tilstand. Og så vil jeg også gerne lige vise det sidste symbol. Martinus synes, de to symboler, de hænger sammen. Og her ser vi jo igen reinkarnationsprincippet. Og her har vi en meget mørk og tung karma. Og her med orange farve er det stadigvæk altså ubehagelig karma.
Den orange farve, det er dyreri, eksplosionsenergi, tyngdenergi. Men her begynder der at komme noget gult ind. Det er følelsesenergi, det er kærlighedsenergien. Og det skyldes, at man nu begynder at bruge Kristusprincippet. Man vender den anden kind til. Det er, hvis man bliver slået på den ene kind, så går man sådan der. Så får man nok også ind på den anden side, fordi det er vældig provokerende. Men Martinus siger, at man skal vælge den menneskelige, man skal vende den menneskelige side til de andre, når de vender den dyriske side til en. Og det, at man så begynder at tilgive, og det der håndtryk er jo tilgivelsens princip, og her ser vi et trekant og et levende væsen. Og så udsender man jo så altså kærligheden. Og det hedder så, at Martinus tegnede det der symbol, og så gik han så en god lang tur, og da han så kom hjem, så fik han sådan en slags vision. Jamen, der skal jo være en Kristusfigur i midten. Og Martinus har kredset meget om begrebet Kristi genkomst. Og han har faktisk tre tolkninger af dette bibelcitat om Kristi genkomst. Første gang, sådan han virkelig uddyber, det er egentlig i bog nummer 3, Hvad er sandhed? Og der skriver han, Kristi genkomst, det er når vi selv bliver indviet. Når vi selv har nået kærlighedens C-stadium automatisk. Altså vi læser Martinus' analyser og er glade for dem, det er A-stadiet. B-stadiet, så praktiserer vi dem. Når vi har praktiseret det så meget, at det går helt automatisk af sig selv, så er næste kærligheden jo kommet op på C-stadiet. Og så begynder det så at komme kosmiske glimt og kosmisk bevidsthed. Så det er jo på den måde, man skal træne det op. Så bliver man indviet. Og så bliver man jo selv til et Kristusvæsen. Når den modsatte pol vokser frem, så er det jo faktisk Kristusbarnet i en selv, der vokser frem. Og når så man, der bliver kontakt mellem de to poler, så bliver man dobbeltpolet, så bliver man et Kristusvæsen. Jamen det er da Kristi genkomst. Og jeg tror, det er den tolkning, folk bedst kan lide. At Kristi genkomst, det er når vi selv bliver et Kristusvæsen. Så kommer Kristus jo virkelig tilbage. Vi har jo også været Kristusvæsener i tidligere spiraler. Den anden tolkning, det var jo det, Martinus brugte meget de sidste 10 år, fordi han valgte at kalde sit værk for det tredje testamente. Og der siger Martinus jo så, at Jesus profeterede, at han ville komme igen. Altså Kristi genkomst, ikke sandt? Og der vil han komme igen i form af talsmanden, den hellige ånd. Og talsmanden, den hellige ånd, skulle tage Jesus ting og give verden osv. Og så siger Martinus, jamen hvad er den hellige ånd andet end en åndsvidenskab? Og den skal tage Jesus. Jamen det tredje testamente er jo en fortsættelse af Bibelen. Det er jo altså Kristusmissionen går i to etapper. Og den første var jo trosetappen. Og den anden etape af kristendommen, det er jo den videnskabelige, den åndsvidenskabelige, der med logiske og videnskabelige analyser. Så på den måde, så mente Martinus, at åndsvidenskaben er talsmand den hellige ånd, og derfor er det opfyldelsen af profetien om Kristi genkomst. Og der er en historie i Bibelen om, da Jesus drog op mod Jerusalem i påsken. Så nogle dage før påske ankom de til bymuren der i Jerusalem, og så står der i Bibelen, at Jesus bad sine disciple om at gå ud og finde et æsel, så han kunne ride ind i byen. Det var ikke, fordi Jesus var blevet træt, eller han ikke gad at gå. Det var, fordi at da det gamle testamente var profeteret, at Jesus, altså Messias, skulle ride på et æsel ind i byen. Så Jesus, han synes alligevel, at den bibelprofeti, den skulle gå i opfyldelse. Så derfor bestilte han et æsel, så han kunne ride ind, ligesom det var beskrevet i Bibelen. Og så er der så det den tredje tolkning af Kristi genkomst. Det er, at der står i det nye testamente der, at Jesus skulle komme igen på skyerne. Jesus skulle komme på skyerne med megen herlighed og kraft. Og det skulle gå som et lyn fra østen ind i vesten. Og jeg tænker på i dag, hvordan skal man sprede kosmologien? En gang troede jeg, at man selv skulle rejse rundt i hele verden som en anden missionær og holde 20 foredrag for 20 mand i USA og 20 i Tyskland og 20 i Frankrig. Næ, det kommer til at foregå via internettet og telekommunikation. Hvordan skulle man udtrykke det for 2.000 år siden? Det er jo, at budskabet vil gå som et lyn fra østen ind i vesten. Et lyn, det er jo en elektromagnetisk vej. Men har Martinus nogensinde selv koblet Jesus på skyerne til dette symbol? Det kan man ikke læse om i bøgerne. Men der findes mange fotografier af Martinus' arbejdsværelse. Og hvis man forstørrer et af billederne fra Martinus' arbejdsværelse, så kan man se, at her har Martinus nedenunder sat klips på med et bibelcitat, hvor der står, at Jesus vil komme på skyerne med megen herlighed og kraft.
Og derfor kan man så altså også sige, at ligesom nu Jesus synes, at det der med æslet, så må jeg hellere bestille et, fordi det Bibelens profetier skal gå i opfyldelse. Og så synes jeg så også, at så kan man jo faktisk også sige, at det er Kristusprincippet, det er tilgivelsesprincippet, det er jo det, der skal sprede de mørke skyer, der ruer over jorden. Så på den måde, så kan man jo også sige med Martinus symbol, som er på forsiden af det tredje testamente, at der kommer Jesus til syne på skyerne med megen herlighed og kraft. Tak for i dag.